Jeg vil gerne fortælle noget om porno. Porno er jo sådan en kampplads af dimensioner også i dagens Danmark, hvor der er skarpt optrukne fronter. Der er dem som anklager porno for at være noget af det værste der er skabt, noget som perverterer unges forhold til sig selv og deres seksualitet. Noget, som gør, at unge piger bliver anorektikere, fordi de prøver på at leve op til de her smukke kvinder, der skulle optræde i pornoen. Noget med, at unge mænd de bliver voldtægtsforbrydere, og det er det hele taget noget værre noget. På den anden side er porno også et område, som man i Danmark fremhæver som værende udtryk for frisind, et særligt dansk frisind. Og det er faktisk så udbredt, at den her Danmarks kanon over særlige danske værdier, der blev lagt på nettet i 2016, øh, den har under punktet frisind porno fremhævet som en særlig dansk kvalitet. Der er faktisk kun porno og fri børneopdragelse, som virkelig får en fremhævet plads her. Og det er jo typisk, at de her to øh, fronter, de mødes, og indimellem så kan man faktisk læse artikler, der når og øh, tage begge standpunkter i den samme artikel. Det er jo ikke så underligt, at det er på den måde, fordi porno er verdens største kulturområde, man regner med, at omkring 40 procent af al internettrafik er pornorelateret. Der er over 2 milliarder øh, øh, sites, som hedder noget med porn, altså porno på engelsk, og der er over 3 milliarder sites, som siger noget om sex, hvoraf langt de fleste relaterer sig ind i øh, pornoens verden også. Hvis man går ind og dyrker den statistik, som er til rådighed over pornoforbrug, ja, så er det store amerikanske porno Pornhub et rigtig godt sted at starte. De har en statistisk afdeling, som laver statistik på deres big data. Og de big data, de er noget, der vil noget. I 2016 viste Pornhub 92 milliarder videoer til verdensbefolkning. Det giver noget med mellem 12 og 13 videofilm per hovedvoksen voksen som barn igennem det år, og det er jo kun et ud af de her måske 5 milliarder forskellige steder, man kan hente noget tilsvarende. Det er store tal. Nu taler jeg om porno som øh, den her meget specifikke ting, du kan gå ind og søge på, og så finder du ud af et eller andet om øh, øh, mennesker, der dyrker sex med hinanden, eller alene, eller hvordan de nu gør. Men øh, pornoen er jo glædet ud og findes rigtig mange andre steder, eller i hvert fald pornoens sprog findes mange andre steder. Vi tager sådan et område, der tit omtales også som reklamebranchen. Ja, så spiller reklamebranchen jo i høj grad på pornoens sprog. Prøv at se den her reklame fra bøn. Burger King, som jo egentlig, hvis vi ikke kendte til pornoens sprog, fortalte, at det er godt at spise en burger. Og så ser vi en dame med store runde læber og store runde øjne ved at forskrække over, så stor eller så dejlig den her bøger er. Men bøgerne er jo udformet som et eller andet, vi synes, vi kender fra øh, porno filmklip, nemlig et mandligt kønsorgan. Og hvis det er, at vi er så dumme, vi ikke forstår det, så skal vi bare læse teksten nedenunder. under It will blow your mind away. Og så er vi jo inde i pornoens bro med Low Jobs og hvad ved jeg. Det kunne jo ikke have fundet sted, og det kunne ikke have for, været forstået, hvis vi havde været nede bare i de tidlige 60'ere, hvor at folk jo slet ikke havde den erfaring med øh, øh, porno og den omgang med porno, som de har i dag. Men vi kan kun forstå sådan en reklame. Så der er virkelig noget, der er sket siden. Et andet område, og det er måske mere her, vi trækker hen, når vi taler om frisindet, jamen det er jo pornoens betydning for seksual vejledning. Prøv at se på den her bog, der hedder Sådan får man et barn, og er fra begyndelsen af 1970'erne. En dansk bog, der viser, hvordan far og mor øh, øh, får barn. Som siderne skrider fremad, kan jeg love jer, at vi får alt at se. Det lille barn er ikke i tvivl. Og teksten nedenunder siger i utvetydige vendinger, hvad sagen drejer sig om. Det er en funktion af den legaliserede porno, og pornoen blev fri i Danmark som det første land i verden, nemlig i 1969, da billedpornoen blev frigivet. To år før havde man også frigivet den litterære porno, og det blev fra da muligt at vise hele skidtet og mere til. Frisindshistorien, som er gemt i det eksempel med seksualvejledningen, ja, det er jo den, man trækker frem, når man i dag trækker øh, taler om det frisind, som man gerne vil forsvare. Og der er det jo typisk, at fra alle partier faktisk går man ud og fortæller, at det er en kvalitet, der skal værnes om, det er en kvalitet, som vi øh, øh, står sammen om og bevarer, og der er så forskellige onde kræfter der derudefra, der truer den her sag, Ofte peger man på muslimer, sådan som det var sagen i en, en, en ret øh, stor øh, affære, der rullede sig ud i 2015, hvor en ung fotograf, Mathilde Grafstrøm, vil vise billeder af nøgne kvinder inde på kongens Nytorv. Og i første omgang fik et forbud fra politiet, men i anden omgang fik lov alligevel med vores daværende kulturminister Bertel Hårdt i spidsen. Han siger, at det er så vigtigt, at vi viser billederne af de her nøgne kvinder. Fordi vores frisind er truet, og det er nok især på grund af muslimerne. Andre politikere fra faktisk hele spektret bakkede ham op med forskellige uh, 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 begrundelser, men det korte lange var, at det var rimeligt. Spørgsmålet var, hvor rimeligt det var, fordi nogle af kvinderne blev fotograferet egentlig uden at have ønsket at blive blæst op i 3x2 meter med deres kønsorgan og blottede. Og dermed kom man ind i en anden diskussion. Hvad har man lov til at gøre over for folk i frisindens navn? Men så er der jo andre sager, der fortæller den modsatte historie unge og børn, som ikke vil klage om i uh, omklædningsrummet. Ja, man lyder anklagen rigtig tit, det er pornoens skyld. Det er fordi uh, porno har uh, givet, uh, gjort dem usikre på, om deres kroppe er gode nok. Og derfor hvor vi har begrænset den her porno. Så porno kommer til at optræde som noget, der er rigtig godt for frisind, men også som noget, der er rigtig skidt for det her frisind. Og det har været en typisk uh, uh, diskussion, der nu har raset i de lige knap 50 år der har fund, er gået siden pornoen blev frigivet i Danmark. Og øhm den er kendetegnet ved, at der faktisk ikke er ret mange, der har gjort sig den lejlighed at gå ind og undersøge, hvad pornoen egentlig er som fænomen, og hvad det er for en historie, den har, og hvad alle de der følgevirkninger af den frie porno øh, har været, som jo for nogens vedkommende ikke har været så gode, men for andre jo egentlig glemmer, at seksuel vejledning igen kan fremhæves her. Og man kunne måske håbe en dag, at pornoen fik lov til at være det, den egentlig er, nemlig underholdning, morskab, ligesom så meget andet.